vores hybel, den her. Den er dejlig frisk fra den danske natur. Vi ligger lige på enden af Jakobsgade hernede. Og så har vi lavet en hybelmarmelade, som vi rører op i vores hybel. Og det er det, vi har her. Så har vi det op med sådan en hyldeblomst solvand. Og så har du egentlig cocktail. Selvfølgelig altid garnish på toppen. Så har vi lidt hybelskaller her, tørret, som lige giver det sidste crisp. Men du må gerne lave den drink til mig. Fint. Glæder mig. Det ser fint ud.